Jeg ved ikke med dig, men der går virkelig lang tid imellem, at jeg rent faktisk bruger den her varulv-pakke, som vi egentlig har fået fra The Sims Team. Og i den anledning, så tænker jeg, at det kunne være virkelig sjovt at prøve at spille med den noget mere, fordi jeg bruger den faktisk næsten aldrig. Så derfor har jeg lavet et hus med det formål, at jeg skal spille med en varulve-simmer. Eller det er egentlig meningen, at simmeren skal starte med at være et menneske, og så på den måde ligesom skal blive til en varulv senere hen ved at blive bidt af en af de andre. Og jeg kan huske, at den her varulvepakke, den ligesom kom frem, der brugte jeg næsten, der købte jeg den, fordi jeg var bare sådan helt, oh my god, hvor er det fedt. Og så efter det, så fik jeg den faktisk næsten ikke rigtig brugt, hvilket er bare vildt ærgerligt. Men jeg kan bare huske, at jeg synes, at de her varulve, de var bare alt for ustyrlige, og jeg kunne slet ikke styre det. Men for at vende tilbage til det her hus, så gik jeg ligesom i gang med at bygge på den her 20x15 grund i den verden, hvor hvis du køber den her varulvepakke, så følger der en bestemt verden med. Og det er så den her verden, jeg har besluttet mig at bosætte mig i, fordi jeg tænkte, det passer meget godt. Vi skal jo være en varulv, så hvorfor ikke gøre det? Og til det her hus, der har jeg kun brugt base game, og så har jeg brugt varulvepakken. Og det har jeg egentlig gjort, fordi når jeg bygger, så plejer jeg egentlig at bruge alle de pakker, jeg har. Og jeg glemmer egentlig sådan lidt, at det er ikke alle, der har de pakker, jeg har. Altså nogle, de har måske meget få. Nogle har måske kun base game, og måske en stuff pack eller lignende. Så derfor så tænker jeg, at det var både sådan lidt en udfordring for mig selv, men også for at gøre mig selv lidt mere opmærksom på, at nogle af de ting, der er i den her varulvepakke, det er faktisk ret fedt. Og jeg er virkelig glad for, hvordan det her hus endte med at se ud. Jeg var virkelig sådan i tvivl i starten, hvordan at både taget skulle være, men også sådan den her, der er sådan en opløftet terrasse foran. Jeg ved ikke helt, om man vil kalde det en terrasse, men det er i hvert fald et sted, hvor man sådan lige kan have en lille bænk og lige sidde sig lidt og slappe lidt af. Det forestiller mig, at det kunne bare være så cute der. Og jeg var også meget i tvivl omkring, hvordan at det udvendigt skulle se ud, fordi jeg gik sådan lidt med inspiration fra bygningerne om bag ved det her hus, altså om bagved, jeg tror et af det måske er et bibliotek, og så er der alle mulige andre sådan lidt forladte bygninger. Det var sådan lidt den vibe, jeg ville have, men alligevel så skulle det ikke være så dyster. Der måtte godt være nogle lidt lysere nuancer deri. Og jeg vil bare lige sige, at jeg fandt ud af, efter at jeg har optaget den her video, at jeg har uploadet den her bygning til mit galleri, at så opdagede jeg, at jeg har glemt at stille en skraldespand. Så derfor så skal man lige være opmærksom på det, at der ikke er nogen skraldespand på den her grund. Og derudover så er det her hus, det koster i alt, jeg tror det er 16.900 et eller andet. Så jeg var også meget begrænset af et budget, fordi at jeg tænkte, at det her det skulle være et hus, som egentlig i princippet alle simmer skulle kunne flytte ind i, sådan et, når man lige starter i verden og skal bruge et hus. Og jeg fik også brugt rigtig meget debug til at ligesom dekorere det her hus, fordi at jeg ville jo gerne spare så mange penge, som jeg overhovedet muligt kunne. Og jeg kunne bare virkelig få nogle fede ting i debug til næsten ingen penge. Altså jeg ved ikke med jer, men når jeg bygger, så kunne jeg altså næsten bruge bare en halv dag inde i debug, fordi der bare er så mange fede ting derinde. Og hver gang jeg ser noget nyt derinde, så er jeg sådan, jeg kunne også lave det her, jeg kunne også bruge den her til det her. Så jeg prøvede så vidt muligt at holde det ret simpelt. Og i stedet for at lave et helt normalt hegn, der vil koste penge for ligesom at indskrænke den her lille have, der er, så brugte jeg også et debug hegn, og jeg synes bare, at det passede altså helt perfekt derind. Det var virkelig, virkelig en god idé, synes jeg. Og ellers så blev jeg bare ved med at bruge tid på at finde de rigtige blomster dertil, og det tog virkelig eddermame en krig. Hold fast, det tog en krig. Også fordi, at jeg er sådan lidt perfektionist måske. Altså jeg kan godt lide, at der er styr på det hele, og jeg kan godt lide, at det hele er pænt, og det skal gerne være sådan, det skal bare gerne se ordentligt ud, og det skal være lige som jeg havde tænkt, og det er også bare vigtigt at sige, at det ikke altid, at det bliver sådan, som man havde tænkt, og det er også okay, og jeg prøvede sådan at udfordre mig selv ved at sige, jeg har et max budget, jeg må ikke gå over det budget, og det var, altså da jeg stod til sidst, og jeg var bare sådan, jeg havde 1000 kroner tilbage, og jeg var bare sådan, jeg mangler det her, jeg mangler det her, jeg mangler det her, og jeg kunne bare blive ved med at sige, at jeg manglede noget, men i sidste ende, så synes jeg egentlig, at jeg fik styr på det, og det var bare virkelig godt.
fordi jeg frygtede lidt, hvordan det ville blive. Men det blev meget godt. Og så endte jeg også med at sætte sådan nogle dæk her foran, hvor at det også sådan skulle ligne sådan lidt mere ikke helt en losseplads, men sådan noget, hvor man stadigvæk er sådan lidt, jeg er faktisk lidt ligeglad med miljøet, ikke? Jeg har bare lige smidt et par brugt dæk der, og sådan lidt et par skraldespande, eller rettere sagt et par skraldeposer. Jeg synes bare, det gav sådan en vibe omkring sådan, ja, jeg synes bare, det passede mega godt ind også til den her verden, og til selve bygningen og sådan noget. Det synes jeg var virkelig godt. Og så endte jeg også med at tilføje det her bord. Egentlig ikke, fordi jeg ved egentlig ikke, om jeg sådan rigtig kommer til at bruge det, men jeg synes bare, det var en rigtig sød, hyggelig detalje, at hvis min simmer havde lyst til at være lidt kreativ med noget håndarbejde, et eller andet, så kunne min simmer benytte det der. Og jeg har faktisk allerede, når jeg sidder og laver voice-over til den her video, så har jeg faktisk allerede spillet med min simmer. Og min simmer, hun hedder Blair Ash. Og jeg kan godt sige, altså det var så kaotisk. Også fordi, at jeg har ikke spillet med den her pakke i flere år. Så jeg var mega forvirret omkring, hvad jeg skulle gøre. Jeg var helt sådan, ej, hvad gør jeg? Hvad skal jeg gøre? Hvad er det her? Og jeg vidste ikke engang, hvor jeg skulle begynde. Så det var også et spændende eventyr. Og jeg kan lige så godt sige til jer, altså det ender så kaotisk. Jeg havde aldrig nogensinde i min vildeste fantasi forestillet mig den afslutning, som videoen fik. Og jeg vil helst ikke give nogen spoilers, men shit en episode. Altså, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Det var helt crazy. Og så endte jeg også med at tilføje det her bål. Egentlig, altså jeg ved heller ikke, om jeg får det brugt, men også bare for at bruge nogle flere af de her ting, som følger med i den her varulvepakke. Fordi det er faktisk ikke så tit, jeg bruger det, heller ikke i mine bygninger. Hvilket jeg synes er lidt ærgerligt, så jeg tænkte, det var bare med at få det embraced. Jeg fik også tilføjet lidt plantekrukker ude foran, og en haveslange og sådan noget. Og det var egentlig ikke fordi, sådan, altså jeg ved ikke rigtigt, om jeg kommer til at få det brugt, men jeg tænkte bare, at det kunne være en rigtig god måde ligesom at starte ud på, fordi at gro ligesom sine egne planter i The Sims, det er en af de mest easy måder at kunne få penge på. Så det var ligesom derfor, at jeg stillede de her plantekrukker. Og da jeg ligesom var blevet tilfreds med, hvordan det udvendigt så ud, og havde brugt alt for mange penge derude, så valgte jeg så at gå videre indenfor og skulle til at opdele de her rum. Og jeg kan godt sige, at jeg havde så meget struggle med det. Og sådan, hvordan jeg skulle opbygge de her rum, fordi at jeg ville godt have en stor master bedroom, hvor der ligesom kunne være en dobbeltseng. Jeg ville også godt have et kontor. Så ville jeg også godt have et badeværelse og en stue og et køkken. Jeg havde jo så lidt plads, så hvordan skulle jeg få plads til det hele? Og det endte med, at der var et stort soveværelse, som jeg havde ønsket. Eller det kunne nok have været et større soveværelse, men jeg er faktisk ret tilfreds med, hvordan det endte med at blive. Og så er der et meget lille kontor, hvor der egentlig bare kun er plads til et lille skrivebord og en stol og en computer, og ellers så er der et badeværelse, hvor der er alt, hvad man har behov for, som egentlig er et bad, det er et toilet, og det er en håndvask, og så kommer vi ind til køkkenet, hvor jeg var sådan lidt i tvivl omkring, hvordan det skulle laves, også fordi at jeg var nået til et punkt, hvor jeg ikke havde særlig mange penge tilbage. Men jeg synes, at køkkenet faktisk blev rigtig godt. Jeg fik lavet det på en lidt uheldig måde, fordi da jeg ligesom havde lavet det, og jeg ikke havde flere penge tilbage, der kom jeg i tanke omkring, at jeg jo faktisk ikke havde noget sted at spise. Så jeg blev bare enig med mig selv omkring, at ved du hvad, det her, det er bare en pige, der bare hygger sig og ikke har brug for et sted rigtigt at sidde. Hun vil bare gerne sidde inde i stuen og spise noget mad i sofaen, og ved du, det skal der også bare være plads til. Så det indfandt jeg mig sådan lidt med. I stuen, der er der et tv-bord, og så er der selvfølgelig en sofa og en stol. Og jeg var sådan lidt, jeg ville faktisk godt have, at der skulle være et stort tv, men så igen, så var jeg sådan lidt, det har vi bare ikke rigtig penge til. Og jeg ville også godt have, ligesom, at entréen havde været lidt flottere, men altså, vi var nået til et punkt, hvor vi var virkelig begrænset med penge. Og så var jeg sådan lidt, jeg ville også godt have en reol, hvis nu min simmer vil læse, eller et eller andet, også bare for at få tiden til at gå med et eller andet. Så jeg blev nødt til at prioritere lidt, og så sige, at vi tog simpelthen den der reol frem for lige at gøre entréen pænere. Og så en af de sidste ting, jeg gjorde, det var at placere en lampe ind i stuen, og ikke mindst, putte noget farve på væggene, fordi det var da en af de få ting, vi lige manglede. Fordi det var simpelthen bare et must. Og så ellers så fik jeg tilføjet lidt gulvtæpper, hvilket jeg bare synes var virkelig, virkelig tiltrængt. Jeg synes især det gulvtæp, der er inde i soveværelset, altså det passer helt perfekt til den seng, jeg har fundet. Og vi kører sådan lidt en stil i det her hus, sådan lidt en brunlig stil. Og normalt så er jeg faktisk ikke, i virkeligheden, altså jeg er faktisk ikke sådan
fan af sådan nogle huse, der er sådan lidt brunlige, fordi det giver mig sådan lidt bedstemor-vibe. Men jeg synes faktisk, altså nu er det jo også inde i The Sims det her, så det er jo noget helt andet, men jeg synes faktisk, at det fungerede rigtig, rigtig godt. Og vi har ikke nogen gardiner i det her hus, så det må min simmer skulle lige undvære, fordi det var der simpelthen ikke penge til. Men ved du hvad, altså det tænker jeg, det går nok også. Og så kan det være på et tidspunkt, hvor jeg har fået lidt flere penge, hvor at jeg så kan tilføje nogle gardiner dertil. Men det var simpelthen alt det, jeg havde bygget i den her meget fine bygning. Jeg er virkelig tilfreds med, hvordan det er blevet, også i forhold til det budget, jeg havde. Så stay tuned for en meget interessant varulv-video. Det er virkelig, virkelig kaotisk, også den måde, som det bare sådan ender på. Og nu vil jeg ikke sige for meget. Jeg siger ikke for meget, fordi I skal selv have fornøjelsen af at se det. Men jeg var i hvert fald i chok. Jeg vil i hvert fald bare sige tusind mange tak, fordi I har set den her video. Og så ses vi bare i min næste.